Nej. Hvorfor er du bange? Vil du ikke prøve at spise mig? Og hvorfor skulle jeg gøre det? Fordi du er et monster. Sådan har jeg da altid været. Nej, du plejer da at være et menneske ligesom mig. Kan du ikke bare gennemgå proceduren som normalt, så jeg kan komme ind i min lejlighed? Sort tophat, sort trøje, sorte bukser, horn i panden. Ja, okay. Altså, det passer, så du kan vel bare gå. Endelig. Hurtigt spørgsmål. Hvilken af dine 3 munde spiser du med? Dem alle. På samme tid. Mørkt hår, blå trøje, sorte bukser, 3 munde. Må ikke bide visevært. Har du gjort det før? Kun én gang.